Så vi starter med at fortælle om, hvorfor at vi har årstider på jorden. Jorden den blev ramt af en brutoplanet engang, hvilket har gjort, at i forhold til solen, så hælder jorden 23 grader. Det vil sige, at når jorden kredser rundt om solen, så vil, når den roterer, så vil akserne ligge forskelligt alt efter, hvor på året vi er henne. Brutoplaneten, det var en planet lidt mindre end Mars, men den blandede sig med jorden, og resten er så blevet til den måne, vi har. Så hvis vi starter med at kigge på sommer, der kan vi se, at solen, den vil skinne mere på, altså den skinner faktisk over halvdelen her. Det vil sige, at vi har længere tid med sol og med dag, hvis vi ser på, at hvis vi kigger på Danmark, det så kører den her rundt i den her lille cirkel her, når jorden roterer, så vil vi have langt mere sol og dag, end vi vil have nat. Når vi så kører ned til efterår, så har vi blandt andet også det, der hedder jævndøgn, at dag og nat er lige lange, og vi begynder at få mere og mere mørke, fordi jorden den roterer rundt om solen, så det vil sige, at der kommer ikke lige så meget sol hen lige direkte på jorden, hvor vi står. Og når det så er vinter, der ligger det meste af den, der hælder jorden, og Danmark væk fra solen, det vil sige, at den nordlige halvkugle hælder væk fra solen, og derfor har vi mere kulde og vinter og mørke i vinterhalvåret. Og når der så bliver forår igen, så har vi igen jævndøgn. Dag og nat begynder at blive mere lige lange, og den tid, vi har solen om dagen, den begynder at blive længere og længere igen, når vi går hen mod sommer. Så vil jeg fortælle lidt om parallaxemetoden. Tycho Brahe han troede på, at vi boede i et geocentrisk verdensbillede, hvor solen drejede rundt om jorden. Men ja, det gør vi så ikke, fordi jorden den drejer rundt om solen. Hvilket man også kalder, som man kan se her, et heliocentrisk verdensbillede. Og når vi har fundet ud af det, at jorden den drejer rundt om solen, så kan vi også måle afstanden til stjerner med parallaxemetoden. Man kan til en vilkårlig stjerne tegne en retvinklet trekant mellem jorden og solen, og så hen til stjernen, hvor afstanden fra jorden til solen, som også kaldes R, den er den modstående katete, og hypotenusen er distancen, som vi gerne vil finde, fordi det er afstanden fra jorden til stjernen, og vinklen den vil være phi. Det vil sige, at faktisk så kan vi bare bruge vores sinus til at sige, at sinus til den her, sinus til phi, den må være lig med afstanden fra jorden til solen, delt med hypotenusen, altså distancen til den her stjerne. Og i den ligning her, der kan vi så bare isolere d, da vi bare kan gange med d på begge sider, og så kan vi dividere med sinus til phi, så vi får altså, at distancen er lig med afstanden fra jorden til solen delt med sinus til phi. Og hvis man så vil udregne afstanden til en vilkårlig stjerne, hvis phi er lig med en 3600 delt grader, så vil distancen være lig med, som sagt, afstanden mellem jorden og solen delt med sinus til phi. Og afstanden mellem jorden og solen, det er en astronomisk enhed, som også er lige med 150 gange 10 i 6. kilometer. Og delt med sinus til phi, og phi, det var så vores 1 delt med 3600 grader. Og det får man så til at blive 206.265 astronomiske enheder, eller 3,1 gange 10 i 13. kilometer. Det her tal, det kaldes også en parsec, og det er så, hvis man sætter et busekund ind i parallaxen, og et busekund, det er så lige med de her 1 delt med 3600 grader. Det vil sige, at afstanden til stjernen er altså det her tal her. Keplers første lov, det er ellipseloven. Og den går rimelig simpelt ud på, at alle legemer, der kredser om andre legemer, kredser i ellipser. Og alle planeter bevæger sig i ellipser med solen i det ene brandpunkt. Hvis vi forestiller os, at den store ellips her, det er en planets bane om solen, så brandpunkterne, det vil så være her eller her for eksempel. Men nu ser vi, at solen er i brandpunktet herover. Så halvdelen af den her akse her, den kaldes den halve store akse, og den betegnes med A. Keplers anden lov, det er arealloven. Og arealloven, den går ud på, at i et tidsrum, delta t, skal radiusvektor overskygge lige store arealer. Det vil sige, hvis vi har en planet, der bevæger sig i ellipsen her med solen i brandpunktet, så hvis
Det her areal her skal være samme størrelse som det her areal her. Men stadigvæk skal planeten bevæge sig i samme tidsrum over strækningen. Det vil sige, at når planeten kredser tæt om solen, vil den bevæge sig hurtigere, fordi den skal dække en større strækning på samme tid, som den skal dække strækningen herover, der er kortere. Det vil sige, at den vil bevæge sig hurtigt, når den er her, og langsomt, når den er her. Det kan man for eksempel også se på, hvis man kigger på kometer. For når de er tæt på os, så kan vi se de her slags haler, der ligesom kommer ud fra dem. Kometer, de har utrolig ellipseformede baner. Og de er meget sjældne fænomener, da de tilbringer størstedelen af deres tid langt væk, hvor de bevæger sig meget langsomt. Men når de kommer op omkring solen, bevæger de sig ekstremt hurtigt. Og dampe bliver blæst væk af solens tryk, hvilket er de her haler, vi kan se. Keplers tredje lov hedder faktisk bare Keplers tredje lov. Og den går ud på, at K, som er en konstant, som er lige med 1 år i anden delt med astronomisk enhed i tredje, er lige med t i anden, hvor t er omløbstid, delt med a i tredje, hvor a, som jeg forklarede før, var den halve storakse. Den her lov, den gælder for alle legemer, der kredser om solen. Man kan jo bruge den her formel til for eksempel at udregne en omløbstid for en planet. Så hvis vi kigger på Venus herover, har Venus en halv storakse, eller a, på 0,7 astronomisk enhed. Og hvis vi rykker lidt om i vores formel, kan vi se, at vi kan isolere t. Hvis vi ganger med a i tredje på begge sider, så får vi t i anden er lige med k gange a i tredje. Så kan vi så tage kvadratroden på begge sider, og vi får at t, som er omløbstiden, er lige med kvadratroden af k, konstanten ganget med a i tredje. Det vil sige, at omløbstiden for Venus vil være lige med 1 år i anden delt med astronomisk enhed i tredje, gange 0,7 astronomisk enhed i tredje. Og det bliver så 0,58 år. Det vil sige, at et år på Venus vil svare til 58% af vores jordår. Og enheden den bliver år, fordi vi har astronomisk enhed i tredje, og de går ud med hinanden. Så står der år i anden tilbage, og når vi tager kvadratroden af år i anden, så bliver det bare år. Som sagt, så vil k her, vil altid være det her for vores solsystem. Og den her enhed, den kaldes også kvadratår per kubik astronomisk enheder. Men man kan kun bruge konstanten til solen. For eksempel ved satellitter, der skal man først måle k for jorden, så man kan bruge den som konstant for at finde a og t, der passer til 24 timer.